altså finalerne af UDM 2012. Der er sgu i gang. Finalerne her til UDM 2012 med nationalsang. Og nu er alle fra alle op til banerne, hvor de er i gang med at spille, som man skal ses på livestreamingen, som er lavet til sportsløb. Den er sponsoreret af D.K. Sander og Rosvind, som er en team, der har leveret ind til at spille. Vi er nu i gang med finalen, som man kan se, og nogle er færdige. Sådan der, jeg skulle lige skifte headset dengang. Som sagt, så er vi i gang med finalerne. Hvis jeg skal være helt ærlig, så kan jeg ikke se så meget hernede fra, men jeg følger med på livestream, ligesom I gør. Der er rigtig, rigtig mange mennesker hernede. Det er rigtig, rigtig dejligt at se. Vi lagde an med nationalsang inden finalerne, for lige at få det nationale kick herop til Danmarksmesterskaberne for Ungdommen 2012 her i Lanes & Lounge. Og indtil videre, synes jeg lige, vi skal møde bødlerne her på finalen, og så vender vi lige tilbage, og vi har lidt resultater, vi kan komme frem med.